Vi har det her service kit, som vi skal have som vi sender ud til jer, fordi at vi skal have modificeret stilkablet. Og I får det her tilsendt. Længden kan I tilpasses, og vi sender kabelskolen med, så I selv kan tilpasse den. Og den skal altså have en rigtig god stilforbindelse nede på chassiset. Kablerne sidder her. Det er de 2 stilkabler, der er tilført på 2 1,5 kvadrats ledere, og dem skal vi have skiftet ud og sat i heroppe på det eksisterende. Så det man gør, det er, at man fjerner den blokeringspin, hiver låsen ud, fjerner låsen herinde, sådan. Og så monterer man de 2 stilkabler her. Og der kan man se, at de er på vej dernede i bunden af stikket. Og så skal vi have dem helt op, så man kan høre det her lille klik. Ja, så langt skal den selvfølgelig ikke ud. Der, sådan. Og så placerer man låsen. Sådan. Og nu kan vi se, at de er fremme i, at de er helt ude ved kanten her, og de er låst. Vær sikker på, at pakningen sidder rigtigt her, så den ikke, der ikke kommer vand ind bag i stikket. Lederen hertil klipper man bare af. Det er den gamle stilleledning, og modifikationen er nu udført. Og tryk der.